TV2 har et rigtig stærkt brand og nogle helt unikke værdier, der smitter af på vores sponsorer. Gennem programmer med meget høje seertal og selvfølgelig også de trailere, der følger med, ja, der er vi med til at sikre synlighed og høj nettodækning. Se sponsoratet som et slags supplement til din markedsføring eller boost din tv-kampagne. Og sidst men ikke mindst, ja, så slipper man for alle omkostningerne ved at lave en reklamefilm. Gordon Ramsays køkkenmareridt præsenteres i samarbejde med Bonduelle Gourmet-majs. Bonduelle havde kun prøvet kræfter med regionale tv-kampagner, indtil de i 2007 begyndte at sponsorere programmer her på TV2. Og det gjorde de for bedre at kunne placere sig i forbrugernes bevidsthed. De gik i luften med sponsoratet på søndagsfilmen og investerede kun i det, så eneste synlighed var på TV2 og via deres produkter på hylderne. Siden er kendskab og omsætning steget så meget, at Bonduelle selv havde svært ved at følge med. Deres totale kendskab er steget fra indeks 100 i 2006 til 220 i 2010, og omsætningen er ligeledes steget fra indeks 100 til 164. Vi har helt klart kunne mærke en meget, meget stor effekt, efter vi begyndte at sponsorere på TV2. Både på omsætningen, som har vokset siden 2007 med minimum 2-cifrede vækstrater. Det samme med vores markedsandel, så vi er meget, meget tilfredse. Der er mange gode grunde til at have sponsorafmeldinger på TV2, og lad os prøve at se en gang, hvad vi har vist igennem tiden. Audi sponsorerede eksempelvis Le Mans, og fordi de selv deltog i løbet, er der derfor et godt match mellem dem som sponsor og Le Mans som program. Toms pingvinposer ses her i Bingo Bango. Programmet, der rammer familien, som hygger sig med slik foran fjernsynet, og netop derfor er produktet oplagt. Og Marabu har været sponsor på Weekendfilmen og er også perfekt til hygge foran skærmen. SB12 var sponsor på Vild med Dans. Her er en kreativ afmelding, der formår at udnytte programformatets grafik. Og Tiger Beer er tænkt lidt anderledes og kreativt. På Zulu, hvor der er plads til gas. Når man laver en sponsorafmelding på TV2, er der lige nogle ting, du skal være opmærksom på. De programmer, der kan sponsoreres, er underholdning, sport og dramafiktion. Men ikke nyheds- og aktualitetsprogrammer. Derudover har TV2 besluttet, at man ikke kan sponsorere børneprogrammer. De mulige sponsorer er alle firmaer, organisationer, foreninger og lignende. Men ikke sundhedsydelser, politiske partier, fagforeninger, religiøse bevægelser og virksomheder, der producerer tobak. En sponsorafmelding vil blive eksponeret med navn, logo, produkt eller tjenesteydelse. Enten som levende billeder eller som stillbillede. Programafmeldinger på TV2 varer op til 8 sekunder og ligger både før og efter programmet. Trailerafmeldinger er typisk 6 sekunder og ligger efter programtraileren. Man kan også vælge en helt anden løsning, nemlig ved at indgå i et samarbejde med os her på TV2, hvor man bliver det, vi kalder AFP-partner. Og det betyder, at man støtter et program. Volkswagen er i 2011 sponsor på Zulu Comedy Festival og samtidig AFP-partner på et comedyprogram under hele festivalen. Derudover havde de deres nye Beatle med i et comedyprogram. Lækkerol er også sponsor på Zulu Comedy Festival og har i de sidste 3 år haft en talentpris med i galashowet, hvilket har givet dem ekstra eksponering. Der er altså rigtig mange fordele ved at være sponsor her på TV2, og vi håber, at vi med vores erfaringer og med vores produkt kan være med til at øge kendskabet til netop jeres brand. Og hvis du vil vide mere, er du selvfølgelig velkommen til at kontakte os. Du finder os på sponsorat tv2kp.dk.